i programmet Duft eller Dusens. Så i dag skal vi møde manden med len. Og manden med len har nogle meget spændende jobs, som vi så skal se lidt på i dag. Så... Okay, der var det. Hej min gode ven. Au, min næse. Manden med len og mig, vi er gamle venner fra børnehaven. Så vi får se. Ja, inden vi begynder programmet, så vil jeg gerne lige sige tak til alle de seere, som der følger med i det her program. Og hvordan går det med dig, manden med len? Okay. Er du stadig lige så fascineret af jobbet, som du var dengang, du fik det? Okay. Okay. Der er nogen, der ikke har fået sin piller i dag. Nå, jeg tror, at vi vil se på nogle af de klip fra gode gamle dage med manden med len. Ja, som vi har set her på de her klip, så er det vist et meget spændende job, du har, hva'? Ja. Men det er ikke alle folk, der bryder sig om dig. Ja. Har du nogensinde overvejet at blive pensioneret? Det skulle jeg ikke sagt.